Hej Mikrolegat. Vi er Creative Factory. Jeg hedder Jakob Lær Bernstein, jeg er 25 år gammel, og jeg læser Mechanical Engineering på DTU. Mit navn er Jesper, jeg er 27 år gammel, og jeg læser Materials and Manufacturing. Additiv fremstilling er en ny generation af produktionsmetoder, hvorved man kan lave komplekse geometrier hurtigere, billigere og mere miljøvenligt, end man hidtil kunne gøre før. Samtidig med at det hele er Industry 4.0 compliant, betyder det, at du kan lave ret komplekse geometrier, ret komplekse produkter, super nemt og super billigt. Vi vil gerne udvide det her til en mikrofabrik, der kan producere produkter i rækken af 1-1000 enheder. Vi har i det sidste halve år arbejdet på det, vi kalder Autolab, som allerede er vores første prototype, som vi har fået til at fungere. Prototypen har med det formål af at kunne printe en vilkårlig produkt, og så kunne skubbe printet af, for at så kunne starte det næste print. Derved vil du kunne ændre din produktion on the spot, on demand, og derved vil man kunne som producent lave en stor varietet af produkter uden større bekostninger. Her på videoen kan vi se vores prototype, der printer halvdelen af et skakbræt, og det printer den printer skakbrikkerne individuelt og skubber dem så af. Og det gør den via et offline køresystem, vi har lavet og embedded i softwaren. I det næste halve år ønsker vi så at køre det her online Dynamic Queuing System, som vi virkelig mener vil kunne gøre det her til et viable product. Når vores print så er færdigt, så kører printpladen ligesom op til printhovedet, hvorefter printhovedet skubber printet af i et flow, som vi ligesom har bestemt for den. Derefter så ryger de forskellige printede produkter ned i en kasse, hvorefter den så starter forfra og printer de næste produkter, som er planlagt i køen. Traditionelt set, når man bruger 3D-print, så vil printet sidde fast til det, der hedder buildplaten. Men vi har fundet en metode, hvorved man kan bruge termoregulering til at løsne printet. Og det gør, at vi har reduceret kraften nødvendigt for at fjerne et print fra 40 til 4 newtons. Vi har grundlæggende to typer af konkurrenter. Det ene er den helt traditionelle virksomhed, som laver komplicerede 3D-printløsninger til virksomheder, som har brug for prototyper. Den anden type konkurrent, det er de helt traditionelle virksomheder, som fokuserer på sprøjtestøbning. For at sprøjtestøbning skal være en mulighed for ens produkt, skal man producere i klassen op mod 10 til 100.000 til flere millioner. Vores Industry 4.0 compliant 3D printfarm lægger sig derimod lidt imellem de to konkurrenttyper. Vi kan lave de samme komplekse geometrier som vores 3D-print konkurrenter, men vi kan også producere i mængden fra 1 til flere tusind styk. Med jeres hjælp håber vi, det er muligt for os at komme videre til vores næste stadie. Med 6 forskellige printere, der kan arbejde i et større økosystem og kan få lidt, hvad man kalder et hive mind. Med de 6 maskiner håber vi på at kunne teste vores koncept af og opnå en pseudoproduktion med nogle mål. Og så det har vi faktisk lavet vores eget lille subbrand kaldt Fidgetballs, som er små fidgets til autistiske, eller generelt bare lidt mere legesyge, og de har solgt lige pt. Ret godt, så det er faktisk også der, vi får nogle af vores penge af, så vi har også en del selvfinansiering. Vores mål er at blive de største inden for 3D-printfarm i Danmark og i Norden inden for de næste år, da der hidtil ikke er en eneste konkurrent, som arbejder med at automatisere 3D-print.